der ikke noget bag ved mig? Jo. Kan du ikke rykke lidt frem, Toge? Kom dig, Emma. For mig? Har du hovedsodet med? Det er også fordi. Det var bagdelssup, tror jeg. Nå, rumpesup. Sup. Nå. Stup! De er meget små. Altså, vi er ude på fjeldet, inden de andre skal ud og gå tur, for lige at se terrænet. Og lige nu har Sara og Alistair været oppe på ekspedition til toppen af den knold herovre. Vi startede dagen med nogle aktiviteter, hvor vi f.eks. flettede og knyttede armbånd og bælter. Og ellers så kunne man snit vandrestav. Efter frokost der var vi ved at klatre på en bjergside, hvor der var 2 ruter, og til sidst så rappellede troppen ned fra den højeste klippe. Har det været sjovt? Ja. Hvad har været det sjoveste? Klatre. Synes du også det, Karen? Ja. Og så sidder og lummer inde i teltet? There were voices down the corridor. I thought I heard them say, welcome to the Hotel California. Starter, ikke? Ja, nu starter vi, og jeg vil gerne høre, hvad sker der lige her? Og lige her, Der regner det. Det regner udenfor. Udenfor, ja. Vi har jo så i dag været ude Og gå. på vores første del af vores vandretur. Og vi er lige blevet overfaldet af en ordentlig torden og regnbyge. Så alle folk er krøbet ind i deres telte, sidder lige og hygger lidt og venter på, at det stopper, så vi kan lave noget aftensmad. Og det har været overraskende mange op- og nedture af den her rute. Vi havde ikke helt forventet så mange højdemeter. Men alle har klaret det skideflot. Ja. Ellers godt forsøg. Magnus og Nikolaj, hvad skete der i går? Vi var på fjeldtur og var ude på en hike. Vi gik videre fra dagen i forgårs, hvor vi havde taget teltene med, og så var vi bare gået, og så havde vi slået teltet op, og så sov vi, og så var vi bare gået hjem resten af vejen næste dag. Var det en god tur? Ja. Var det flot? Var det sjovt at gå? Var det anstrengende? Vældigt. Ja, det var lidt hårdt. Hvad var det fedeste? Udsigten. Det gør jeg. Jeg har lovet dem is. Har det været en god tur? Der burde være 2 streger her, ikke også? Nej. Der burde det være 2 streger. Så det der det er et nyt ord. De 3 sidste bogstaver. Okay, de 3 sidste bogstaver. Har du H? Ja. Er det et nyt ord? Ja. Okay. Så prikstreg, det er U. Ja.
Og go! Nu skal du lige, yes. Okay. Kan du se, han spræller mega meget? Yes. Godt. Skal vi forfra? Nej, videre. Nej, I skal bare blive ved. Pas på. Jeg kan holde det over med en fødder, så jeg mærker, når det kommer. Det er kun ham, der må holde den. Jeg holder den, så lige godt her. Sådan her, du skal holde. Så jeg skal stå på et ben. Du skal hoppe, ja. Er det den rette vej? Ja. Og det gør med, at jeg ikke falder i søvn. Det gør du ikke. Du er langt fra den. Ja, jeg kan se. Så ruller du langt fra den. Du er 2 meter fra den. Så du tager lidt meget vand. Jamen, jeg kan støtte dig med min hånd. Undskyld. Kom bare sådan der. Sådan der. Så stille og roligt i. Stille og roligt. Nej, vi er der ikke endnu. Skal vi hælde det i? Ja. Nej. Jeg fører den hånd derhen. Der. Nu. Tilbage. Så er der billeder af mig, der bruger en kniv, som jeg overhovedet ikke må bruge på den her måde. Det er sådan, at det med klatrevægter udenfor. Jeg gider ikke, hvad der bevæger sig. Flyt den der. Den her igen. Det kan man ikke. Du har taget forkerte vej. Man lander ret blødt, når man lander egentlig. Så er vi i gang. Hvad har I lavet i går og i dag? Altså i dag så har vi stod op, og så begyndte vi at pakke, og så gik vi, og så kom vi hjem. Ude og gå i fjeldet. En meget lang hike, sådan 20 km omkring, på 3 dage, måske mere. Og så var vi også ude at fisk ude i fjeldet, og vi lavede også bål. Der var meget fint, der var mange bjerge og sådan noget, og det var sådan rigtig sjovt. Ja, vi fangede 3 fisk. Nu går det stærkt, Jeg mangler et her. Prøv lige Jeg tror, jeg har et kort mindre. Nej, hun havde lige taget den der i. Men det er også, altså... Så, fedt. Emma, kan du fortælle mig lidt om, hvad I har lavet i dag, som var sjov? Det skal jeg nok fortælle. Skynd dig at fortælle om det så. Okay, Emma, er du klar? Ja. Fortæller du om, du ved? Ja, nej. Okay, jeg skal nok fortælle. Vi har faktisk vi har spillet lidt et spil, der hedder Pind. Det er sådan set lidt nyt for os, men det er rigtig sjovt. Det gælder om at få point, og det er lidt ligesom rundbold, man løber på bike. Ja. Ja, hvad? Hvad lavede I på spejderløbet? Der var en fotokonkurrence, tror jeg, hvis det var. Så var der også noget med en trillebør, var der ikke? Jo, det var irriterende. Var det sjovt? Ja, vi var bare tænkt dårlige til det. My god, det går hurtigt. Hvad har det været det bedste i dag? Hvad var det sjoveste i dag? Det var nok løbet. Ja, løbet. Jeg bare mærker, at man vil bare være lugt til det. Jeg ved nemlig, jeg ved ikke, om de er... Til vi kommer ved. Det ved jeg ikke.
Vi har valgt ikke at følge med det så opskrift, men vi har bare puttet løgene i sammen med bacon, fordi så tænker vi, at så kan smagene sådan lidt bedre gå sammen. Og så bliver baconen ikke kold imens. Ja. Nej, det var meningen, at man skulle tage baconen af, og så skulle vi stege løgene og tomaterne i fedtet derfra. Det er så ikke. Nu, Det var ret... sådan som I lige fortalte det før. Det var virkelig sjovt. Ja, det var virkelig sjovt, fordi da vi skreg, så skreg jeg helt vildt meget. Jeg holdt op med at skrige, og så først sidst eller Mikkel. Nej! Of the kniv hedder det on English. Knife. Is it a knife? Knife. I'm pretty sure it's a knife. Ja. Ved I, hvad det hedder på tysk som kniv der? Messer. En jydestikke. Det hedder en messer. Jo, en kniv hedder Ja, en det messer. er Anders ret. Det lyder bedst. Ja, det kan jeg godt forstå. Ninja. Hurtigere with the snitsnatting, Emma. I'm going to hit taps all your spy pulsers. Ja. Så bare lige hakke den, mens vi stykker bagefter. Faster with the snitsnatting. We're almost ready. Are you almost finished? Because I have just brought a knife down here. Yeah, but we have to snitsnat 3 more spy pulsers. Er det stadig på? Du kan mærke, når du har sådan mange. Det smager I 2 næste gang. Tilsæt svampe, løg og hvidløg. Svampe, løg og hvidløg uden vand og lad det stege noget tid. Tilsæt de tørrede peberfrugter og lad det sætte og også dem stege noget. Luna! Er det en af de der film, eller er det en billeder? Vi har været med hele flokken i Bø i Sommerland og kørt i vandrutsjebanen. Og det var bare vildt, fordi det gik bare ned ad bakke og op ad bakke, og så var der sådan en høj en, som vi egentlig ikke rigtig gad op i. Men så har man nogle gode kammerater, Frederik og Thor, som så siger, Christoffer, men så gjorde vi det bare alligevel. Og alle juniordrengene, der også tør at komme op i den. Og så har der været flodbølge, og nu er vi ved at lave tortellini til aftensmad. Vi koger bare ved kanten lidt. Det her, det fik jeg i sådan en alkærse. Seriøst? Ja, den der ting der. Og så er det lige der. Nej, knopperne, men det... Jeg lå bare foran, jeg lå bare op foran. Prøv at se hele det her lange noget her. Ja, i dag har vi rejst og kørt i bus. Eller det har børnene gerne gjort. Ja, vi er på vej hjem. Det var en lang tur i Norge. Det var en god uge. Og alle er trætte og glæder sig. Og har haft en god tur.